Yo guys, velkommen til den her video. Jeg håber, I har haft en lækker jul. Det har jeg i hvert fald, det er nøjes, der har været god mad, der har været hele svineriet med gode gaver og sådan noget. Så det har været brandhygge, ikke også? I hvert fald, så er der måske nogen af jer, der har fået en mobiltelefon i julegave. Gav blandt andet min lillesøster en mobiltelefon, Dagors OnePlus 5T. Og som I nok ved, så er det her nok sådan en... Jeg har jo ligesom fortalt, at det er sådan en forholdsvis god bil til næsten ikke så mange penge. Men i forhold til så mange nye mobiler, så er der en ting, den her... eller så er der faktisk på ting, som den mangler. Og selvfølgelig så har den et jackstick, det er, den ikke mangler. Hehe. Men der er noget, den mangler. Og det er sådan lidt det der, som alle de der nye premium-telefoner, de har. Det er enten så de, eller de har sådan for det meste begge dele, men de har vand, de er vandtætte, hvilket vil sige, at du kan smide dem ned i vand, og så være det i en halv time eller sådan noget, og så kan du tage den op igen, uden der skulle ske noget. Så de er sådan vandafvisende ned til omkring en meter eller sådan noget. Det er nogle mobiler, der er. Det er de fleste nye mobiler til omkring de der 5-6.000, og så er de også trådløs opladning. Og på grund af de her trådløs opladning, så skal de have glas på bagsiden, hvilket vil sige, at hvis du taber din mobil ned på gulvet, så er du rimelig fucked. Fordi så går glasset i stykker bagpå, og det er rimelig dyrt at skifte noget. Blandt andet på den nye iPhone, den koster jo 10.000, ikke også? Men jeg har faktisk fundet et kinda, det er ikke helt et fix, ikke også? Men problemet er lidt, grunden til, at man ligesom bruger glas, i stedet for bare at have den normale bagside, som man har på en mobil, det er fordi, at det her bagpå, det ligesom er sådan noget metal, og det, hvis der kommer strøm igennem det, så kan du altså godt det ryger lige på fingrene. Så derfor har man ligesom ikke valgt at gøre det. Derfor har man glas, fordi det er ikke ligesom sådan afledende, eller det leder det ikke igennem, så du ligesom får stød af det. Og det har så den downside, at det kan meget nemt gå i stykker, og det er tungt. Men hvad der faktisk ikke går så let i stykker, hvad der heller ikke er tungt, det er faktisk et cover, eller det er ikke det går ikke så let i stykker, nej. Men hvis der du har plastik i stedet for glas, det virker lige så godt, det vejer mindre, og det går ikke lige så let i stykker. Men der er der nok nogen, der tænker, hvis jeg giver 1000 kroner for en mobil, så skal den selvfølgelig ikke være lavet af plastik. Og nej, det er rigtigt nok. Når du giver $500 for en mobil, altså omkring 4000 i stedet for 10.000 kroner, 4000, og du får det bedste af det bedste, men til en halve pris, så kan du godt gå ned på nogle ting. Og der vil jeg faktisk sige, hvis det her, de bare har brugt plastik, så kunne de faktisk få lavet wireless charging, fordi jeg har lånt af min bror, fordi det var noget, der ligesom faldt over på eBay, men jeg fandt ud af, at han havde det. Den her lille sag her, den kan simpelthen få din mobil til at blive lavet trådløs ladning, hvis den ikke har det. Og der har jeg blandt andet min OnePlus 5T, og jeg har også min OnePlus 5 her. Og jeg har ikke prøvet det endnu, om det virker, men med den her lille wireless charging pad her, den er købt også på eBay eller sådan noget. Men den har kostet ca. 100 kroner, du kan godt få den langt billigere, og den har kostet også omkring 50 kroner. Så du kan faktisk få trådløs opladning for omkring 150 kroner. Men det man gør, det er at man egentlig bare sætter den i bagpå her, og man skal så have et cover til, fordi så kan du godt se, hvis jeg så bare har den her, så falder den af. Så der skal man lige have smidt sit cover på, og der selvfølgelig nede i bunden, der kan man godt se, at den sådan lidt har lidt nede i bunden, hvor den ligesom stikker ud. Men hvis det nu er, at vi lige prøver, fordi den burde gerne kunne komme igennem det plast, eller det plastik her, fordi det ligesom er, ligesom godt kan flyve igennem der, fordi der kommer nogle stråler og sådan noget. Så hvis vi nu tager den her til, nu skal jeg lige finde et kabel til den, men hvis vi prøver at tage den til og se om det virker, så kan vi lige teste, om man faktisk kan få gjort den her til at lave trådløs opladning. Men jeg er nu sat stikket i, så det kører lige op på padden her, og så skal vi egentlig se med den her mobil, om det er, den faktisk godt kan få trådløs opladning. Så hvis jeg nu bare sådan lægger den her, så burde den gerne kunne opfange, at der skulle komme noget strøm igennem. Det gør der ikke lige nu. Lad os se, om det er noget... jeg ved ikke, om man sådan rigtig kan teste, om der overhovedet kommer strøm igennem. Umiddelbart, så virker det ikke lige nu. Det kan være, det fordi den ikke får strøm direkte fra stikkontakten af. Vi kan godt lige prøve, og så ændre. Okay, vi prøver så at gå fra sådan noget normalt. Det der, du får fra computeren af, det er ikke så meget strøm, du får derfra. Det kender jeg nok godt, hvis I oplader jeres mobil via jeres MacBook eller sådan noget. Og så vil jeg sætte den direkte i min OnePlus adapter. Og nu kommer der faktisk strøm igennem. Jeg kan så ikke sige, hvor hurtigt det går, selvfølgelig. Jeg kan selvfølgelig ikke sige, hvor hurtigt det går. Men altså, må den ikke, om den ligesom har en fornuftig, hvis vi ser her, den går herind. Hvis vi nu bare ligger den her helt normalt, får den så strøm igennem. Umiddelbart, så er der ikke noget strøm til lige nu. Jeg ved ikke, om den lige skal have lov til at finde ud af det. Der kom, hvis jeg lige sætter den lidt skridt tilbage, så kan jeg ikke finde ud af det. Det er fordi, den helst skal ramme midt på punktet der, ikke også? Se, der fungerer det fint, hvis den bare rammer. Men det er nok fordi, at den sidder selvfølgelig kun. Den sidder selvfølgelig kun hernede, så hvis man lægger den på midten, så får den nok ikke så meget ud af din opladning. Men hvis du nu har sådan en dock, for eksempel, hvis man nu tager, der man tager for eksempel sådan en her, som ligesom har trådløs ladning opad, og man så sætter den ned i der, så burde det faktisk virke fint, og det er sådan en, jeg skal have købt. Men umiddelbart, så virker det jo. Altså, hvor hurtigt det går, det er jo ikke specielt hurtigt, fordi trådløs ladning er ikke specielt hurtigt. Det er blandt andet en grund til, at de ligesom har valgt, og så lad være med at få det i den her mobil, fordi at du skulle simpelthen have glas bagpå, fordi så vil folk bare brokse over, det var en billig slags mobil, og den er bare lavet plastik. Så enten skal man have glas bagpå, eller så skal man bare lade være med at have det. Og på grund af, at det der dash charging, der er til, det er så smadret hurtigt, så der er ligesom ikke nogen grund til det her trådløs ladning. Men hvis man nu godt kan lide, at man bare kan sætte sin mobil ved siden af sin computer, og så bare lade den oplade, sådan, mens den står op, så kan man jo gøre det der.
Og den her løsning her, den koster altså ikke mere end 150 kroner højst, hvis du bare finder det helt ind på eBay fra Kina af. Og hvis I er bange for, at jeres mobil eksploderer, så må I være det. Men umiddelbart, så virker det her faktisk fint, og det skulle gerne virke på alle mobiltelefoner, der har USB-C. I hvert fald med den her adapter her. Har I normal micro-USB, som I lader jeres gamle mobiler med? Måske sådan en her-agtig noget? Hvis det selvfølgelig er den, I lader med, så skal I selvfølgelig finde en micro-USB, som der kan gå i jeres mobil. Men hvis I har en USB-C-mobil som den her, så ser det ud til at virke. Så guys, det var alt, jeg havde for den her video af. Jeg håber faktisk, I fandt den lidt interessant, fordi jeg var selv lidt chokt over, at man bare sådan der kunne få trådløs ladning, fordi det fylder egentlig ikke så meget igen. Det er kun lige, når man sådan skal til at lade sin mobil om natten. Men hvis man nu gør det der, hvor man bare har den liggende et eller andet sted hver gang, for eksempel hvis man er på arbejde, så har man en trådløs lader på kontoret, man har en trådløs lader herhjemme, eller man har sådan en trådløs der på natbord. Nu har jeg så ikke noget natbord, fordi jeg har sådan en børneseng der, ikke også. Men hvis jeg nu havde et natbord, så er det bare med at smide den der på om natten, og så behøver man faktisk slet ikke stik i. Og så har du faktisk en flagship mobil med alle de gode specs, alt hvad der er, fingerprint og hurtigt face unlock, hele svineriet. Godt nok er der ikke det bedste kamera der i, det kunne godt være bedre. Men du har en spritny Android mobil der kan næsten det hele, samt at det der med, at den ikke er vandtæt. Den er ikke officielt vandtæt, men hvis I lige går ind og søger på waterproof eller sådan watertest inde på YouTube med den her mobil, så består den faktisk det meste af det. Og grund til, mener jeg, at de ikke har fået den ordentligt godkendt, og grund til at det ligesom ikke er officielt, det er fordi, at der er faktisk, hvis du går ind her nede i speakeren her, der er faktisk en filter, som der gør den vandtæt. Men problemet er bare, at den kommer til at koste 200-300 kroner ekstra, hvis det er, de skal have den certified med det der sikkerhed der, fordi ligesom det er sådan en proces, de skal lave med hver mobil. Så derfor undgår de ligesom at gøre det, og så satser de bare på, at folk de passer på deres mobiler. Det der med, en mobil skal være vandtæt, det er der altså ikke behov for, mindre du går ud og dykker med din mobil. Og hvis du gør det, så er du bare dum, fordi det dækker garantien hos Samsung og Apple heller ikke, fordi den er water resistance, hvilket vil sige, altså det er den her ikke, men det er de andre mobiler, hvilket vil sige, at du kan hælde vand derpå, og så lukker den det ikke ind. Men hvis du putter den ned i vand, så kan den sagtens finde på at lukke det ind, og så er det dit eget problem, at du er en dum igen. Så i hvert fald, jeg håber, I kunne lide den video, og hvis I kunne bruge det til noget, så må jeg meget gerne smide et like og subscribe, og så ses vi egentlig bare i min næste video. Hej hej.